Frivillig Center. Hej. Og velkommen til den store dag. Det er i dag, vi åbner varmestue, og jeg har simpelthen inviteret John, vores borgmester, til at klippe snoren for os. Så værsgo, John. Så blev der helt stille. Jeg kunne høre den klipper, jo. Ja, skal vi ikke se at komme ind og få noget varme? Så holder vi taleren indenfor. Tillykke med det. Ja. Han tog det i et hug. Velkommen. Hej og velkommen. Tak. Er der kommet for min øje? Hej og velkommen til. Velkommen. Tak, Sharon. Hej og velkommen. Et sted, hvor man føler sig hjemme. Et sted, hvor man kan få en pause.
fra det hårde liv, og som I selv formulerer det, også bliver mødt i øjenhøjde, selvom man ligger ned. Sådan et sted, ja, det åbner I nu i dag, og åbner for mennesker, der i andre sammenhænge er glemt, udstødt og opgivet. Med åbningen af varmestuen er I med til at skabe ro og trygge rammer for mennesker med misbrug, ensomhed, psykiske lidelser, tæt inde på livet. I møder hver dag brugerne der, hvor de er, og ud fra det menneskesyn, at hvert menneske er unikt og værdifuldt. Mange af de mennesker i kirkens korshær bliver jo sjældent mødt af det menneskesyn. Kirkens korshær løfter en vigtig opgave omkring det at hjælpe de allermest udsatte. En anden vigtig opgave, vi løser, ja, det er også at være talerør for dem, som har det slemt. For vi skal ikke glemme, at der er nogle i vores samfund, hvor det blot at være til stede, ja, det er faktisk en udfordring. Og som ikke har nogen steder at gå hen, hvor det at have en normal hverdag, ja, det ligger langt, langt væk. Hos jer, der kan de nu få varme, et måltid mad og en snak. Alt dette, det var ikke muligt uden kirkens korshærs engagement, som det første sted i Nykøbing Falster, Holland. Jeg har ladet mig fortælle, at det slutter ikke her. Det er sådan, at vi skal ikke kun have et Danmark i balance, vi skal også have et Guldborgsund i balance. Så I vil faktisk gerne ud i landdistrikterne og også videre til Lolland kommune. Der er en ting, som ville være helt umuligt, hvis ikke der var nogen, der gav en hånd. Og det er de mere end 15 frivillige, som støtter op om det her projekt, og som vil være her, når der er åbent. Nogle gange så undrer jeg mig over, hvordan pokker kan vi i den her kommune blive ved at finde frivillige, som vil bakke op i en god sagstjeneste. Men det kan vi. Og tak fordi, at I frivillige har taget kontakt og modsat, således så det her, det kunne lade sig gøre. Jeg synes, at vi skal give alle de frivillige en kæmpe hånd. Således vil jeg ønske jer alt muligt held og lykke med stedet her. Jeg håber, at vi får et tæt samarbejde imellem Guldborgsund Kommune, Kirkens Korshær og de frivillige. Tak fordi I kom. Goddag alle sammen. Det er en rigtig festlig dag for Kirkens Korshær, at vi kan åbne på det her dejlige, dejlige sted i landet. De her dejlige, dejlige mennesker, som bor her, og som i den grad også har bakket op om stedet her. Og vi glæder os til, når hverdagene kommer, og dørene står åbne, alle de dejlige mennesker, som også på de dage kommer ind og bliver en del af Kirkens Korshær. Tak til borgmesteren, fordi hele den første side af min tale, den kunne jeg jo tage væk. Du har allerede sagt så mange gode ord om, hvordan Kirkens Korshær gerne vil arbejde, hvad det er for nogle værdier, vi lægger vægt på, og hvordan vi gerne vil møde mennesker. Også tak for dine gode ord om samarbejde. Det er nemlig noget, som vi i høj grad lægger op til. Samarbejde med alle jer, som tager ansvar hver eneste dag for lokalsamfundet, både her i kommunen og også i området som helhed. Det er fantastisk vigtigt, at vi får tingene til at spille sammen, så der er synergi og god effekt af det, som vi gør sammen. Så det var også rigtig dejligt at høre på den her første åbningsdag. Og så er der jo også for mig en hel masse taksigelser. Jeg kan kun opfordre til, at vi om lidt også giver en kæmpe hånd endnu en gang til alle jer medarbejdere, frivillige og ansatte. Der ligger så stort et arbejde bag, at vi står her.
jer der i genbrugsbutikkerne i området her gennem mange år har arbejdet med at samle penge ind til Kirkens Korshær. Også ved jeg har ønsket, at der også skulle komme et stykke socialt arbejde her. Det er så dejligt at se, at I også er her. Og den nye butik også her i byen, som også i høj grad er med til det. Også tak til vores gode samarbejdspartnere på Sønderskovhjemmet, som også kommer her, og som vi har haft et rigtig godt samarbejde med. Så der er så mange ting, som samler sig på sådan en dag her, at vi kan være glade for. Også til Folkekirken, som jo også er os. Kirkens Korshær er en folkekirkelig organisation. Og i sidste år, der fik vi den gave at få en korshærspræst, Katrine Brorsen, som jo også i den grad er et aktiv for vores arbejde her, og at vi i samarbejde med sognene og med provstiet og stiftet kan være med til at skabe mere kirkeligt, diakonalt, socialt arbejde. Så må jeg bede jer alle sammen om at råbe tre gange hurra for alt det her, som jeg har sagt, og for Kirkens Korshær. De længe leve! Hurra! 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 Og det lange! Hurra! Nu bliver det jo svært for mig at sige noget, der ikke er blevet sagt. Men jeg vil i hvert fald sige velkommen til. Det er mig og 15 hårdt arbejdende mennesker, som har knoklet her for at få det til at se sådan her ud. Fra Domea vil de nok gå rundt og smile og sige, ja, det blev faktisk egentlig ret okay. Vi glæder os rigtig meget til, at vi allerede i morgen har en helt almindelig hverdag her i varmestuen. Det vil sige, at i morgen står det på svensk pølseret. Nu siger jeg det bare lige, det kan være, at vi skal skrælle flere kartofler, hvis der kommer lige så mange i morgen. og det bliver jo et sted, som har åben hver dag fra 9 til 14, i hvert fald indtil videre. Det er det, vi kan løfte. Vi glæder os også til samarbejde. Og så vil jeg bare sige velkommen alle sammen, og der er mere kage. Så vil du også sige lidt. To ord. Der er jo kage, forstår du. Ja. Ja, men jeg ser ud som en, der gør det meget kort, når det er kage. Jeg prøver den her gang. Nej, grunden til, at jeg gerne vil sige på ord, det er, fordi jeg er formand for handicap- og psykiatriudvalget. Og det er jo netop det udvalg, som har med sådan nogle væresteder, som det her varmestue at gøre. Og jeg har lovet på udvalgets vegne, vi har lige holdt et møde. Og sige et par ord også, fordi vi er også glade og forventningsfulde til at samarbejde med jer omkring alle de muligheder, der er. Og vi ser også de frivillige organisationer som en ny og god medspiller på banen. Jeg har dem allerede, men jeg har været op og snakket med jer, og jeg synes, I tilbyder nogle interessante nye tiltag, som vi gerne vil lære noget af i kommunen. Og så vil jeg godt sige, at netop de frivillige, de har oftest en helt anden mulighed og en helt anden tilgangsvinkel til borgerne, end vi har i det kommunale system. Og det samarbejde, det synes jeg, vi skal være meget opmærksom på, og det skal vi prøve at bruge først og fremmest til glæde for vores borgere. Så rigtig hjertelig tillykke! Tak. Det er jo rigtigt, som Helle siger, at det er kirkeligt socialt arbejde, og derfor vil vi fra Nykøbing Falster Menighedsråd også gerne sige et par ord her i dag. Vi vil ønske Kirkens Korshær hjertelig tillykke med den nye varmestue. Det er tiltag, der har været behov for, og især når efter, at Frelsens Hær har trukket sig lidt ud, så er det rart, at den ene her overtager den anden. Og var der flere af den slags hærer, så var verden et fredeligere sted. Så det er rigtig dejligt. Vi har jo lovet at dele i præsten sammen med jer. Og derfor er det også en glæde for os at bidrage. Ikke med en blomst i dag, men med de resterende 8.700 kroner til hendes cykel. Yeah! Præsten sammen må nå langt ud i sovne, og vi ønsker jer Guds velsignelse over jeres fremtidige virke. Ja, tak, tak for det. Værsgo. Det er dig, der skal cykle over, men der er en fin gave. Ja, nu er hun på jul. Ja, der er flere, der vil sige noget. Jeg håber, at I vil have 5 minutter mere til mod. Så det er godt. Tak for ånden.
Jeg vil sige til Kirkens Korshær, hvor er det godt, at I kommer herind. Så vi kan hjælpe os ned på perronen. Vi har masser af borgere, der godt vil videre, og så komme hertil. Og jeg har snakket lidt med Maria om, at der må godt komme hunde her, for det var meningen. Og jeg håber stadigvæk, der er lavet en hundegård herude. Fordi der er nogen, der vil videre, og de ved ikke, hvor de skal gå hen. Men de har mulighed for at komme til jer. Og jeg er simpelthen glad for det, også fordi det er dejligt, hvis du har prøvet det. Men tillykke med det, og jeg har været meget spændt på det her. Og lad os få et godt samarbejde. Er det en aftale? Det er en aftale. Så er der kage! Thank you.